Hotwok gasgrill. Hvorfor er den et super godt redskab til dig, som elsker at lave lynstegte retter? Det du kan med en gasgrill, som du ikke kan med almindelig komfur, det er, at du kan opnå en ekstremt høj varme på helt op til 12 kW. Det gør det, at når du lynsteger dine ting, så gør det ikke hen at blive et suppeagtigt, fordi varmen er så ekstremt høj, at den lynsteger det inden for relativt kort tid. Du får den absolut bedste ret. Super sprød og crunchy på grøntsager og kød, men omvendt ikke blevet helt slattet. Invester i det her super værktøj. Du vil det. Lad mig lige demonstrere dig, hvordan det fungerer. Det du gør, det er, at du tænder for noget varme, giver den noget ild. Som du kan se her, så er der allerede en del flammer opad